For jeg kan lide Candy Floss. Sådan frisk på toilet, men ikke toiletpapir. Hurtig. Robotdans. Candy Floss er det bedste i livet. Med ekstra sauce, med ikke papirsauce. Men vi kan ikke lide vaniljesauce. Men ikke mere chokoladesauce. Så tager vi lidt og noget chokoladesauce. Ja! På vores Candy Floss. Candy Floss!